Men ja. Nu har jeg fri. Som jeg sagde igen. Nu skal jeg hjem. Jamen det har jeg altså ikke lyst til. Jeg elsker skolen. Hvad? Elsker du skolen? Ja. Jeg synes skolen er sjov. Ja, så er du i hvert fald den eneste. Alle kan ikke lide skolen. Ja, selv mig og endda lærer spurgte. Hvad var det, du sagde til mig? Jeg sagde ikke noget. Nu synes jeg, I alle sammen skal gå hjem nu. Okay. Ja, det skal vi nok. Okay, jeg synes faktisk, at læreren var lidt ond i dag. Ja, altså. Jeg er fuldkommen ligeglad, hvad du skulle til at sige. Fordi jeg ved godt, hvad du skal sige lige om lidt. Så jeg siger det altså ikke. Jeg gider ikke høre på det. Okay, slap dog lige af. Lær at lukke døren. Ja, sorry. Nå, jeg skal lige hjem. Har du ikke glemt noget? Hvad? Hvad har jeg glemt? Du har glemt at slukke dig ud, skulle jeg til at sige, men du har glemt at trykke, hvad du skulle i dag. Det gider jeg sgu fandme ikke. Undskyld mit sprog, men jamen, det skal du. Hvad har du lavet i dag? Det vil jeg ikke fortælle. Tjener! Hvad? Kom lige. Okay. Hvad er der? Han vil ikke skrive, hvad han har gjort. Så nu skal du sætte dig ned. Okay. Jeg ved altså ikke, hvordan man gør. Du skal bare spørge, hvad jeg har lavet, og skrive det ned. Normalt plejer vi at gøre det, men han idiot gider ikke lave det. Okay, hvad har I lavet? Jeg har været i skole, været til frikvarter og hygget mig lidt. Så skal du bare skrive ned. Okay, det lyder nemt. Hvad har du lavet? Mig? Været i skole. Okay. Skriv det ned. Sådan, nu kan jeg bare gå. Det var da intet problem. Slap dog af. Jeg skal alligevel med elevatoren. Jeg gider ikke være sammen med dig. Slap dog af. Okay, jeg kan ikke lige huske noget, men nu vilje. Og det er tom. Så. Jeg gider aldrig være sammen med dig. Slap af. Så nu skal du heller ikke bare stå der. Ja, undskyld. Jeg skal lige lave noget makeup her. Ja, jeg skal bare ind og spille. Okay. Jeg skal lige få alt af. Plup. Jeg skal lige få lavet det fint nytår. Jeg skal lige hente den anden. Sådan. Jeg skal lige den her på. Og det sidste, lidt lipgloss. Sådan. Så tænker jeg bare lige at tage poolen. Er det mit badetøj? Ja, det er det. Så tænker jeg bare at gå i poolen. Det er bare dejligt varmt i dag. Eller, det er fint nok. Jeg synes bare, det er lidt for varmt. Og så, plup.
Vent, jeg har engang lagt mig til mor og far kom hjem. Når de sagde, at de kom først hjem i morgen med børnene. Heldigvis er det ikke skoledag i morgen. Og klokken er mange, jeg må hellere gå ind. Tag lidt nattøj på og tænke det her i dag. Det er ikke, de gør det ordentligt. Altså, skal du ikke i seng nu? Tom skal ikke i seng nu. Hvorfor siger du Tom? Du kan da bare sige, jeg skal ikke i seng nu. Og slap dog af. Ja, undskyld. Du ved så godt, klokken er næsten midnat. 3 minutter til den midnat. Ja, det ved jeg godt. Jeg er godt nok træt. Jeg må nok hellere gå i seng. Så er hun næsten allerede. Hvad? Er Tom lige gået i seng? Tom! Hvad? Jeg er træt. Er du først lige gået i seng nu? Ja. Du ved godt, far og mor ikke vil have det. Jeg er ligeglad, de er ikke hjemme. Jeg siger det bare til dem. Nej, det gør du ikke. Jo, jeg gør. Okay, du får 200 kroner. Fint. Nu. Okay, jeg finder dem lige. Jeg skriver mig allerede ned. Plup. Det står bare lige der hurtigt. Sådan. Der var der 200. Shit. Det var der ingen, der så det. Værsgo. Tak. Og jeg tager sit ud og shopper lidt. Har min mobil. Nej, den ligger nede under. Jeg tager nok den der med, og jeg tager lidt den der med. Jeg glemte at lave min makeup. Du skal lige tilbage. Så skal den. Og det sidste lidt lipgloss. Sådan, så skal jeg bare finde et flot outfit i dag. Den kunne godt være ret fin. Ja, det er sødt. Jeg må lige undskylde, at skærmen er også blevet lidt mindre for jer, men efter din tablet har ikke så meget strøm på, så det er lige derfor. Så skal vi bruge lidt mad. Så jeg tænker bare at tage lidt æg. Der er ægget. Sådan. Skal jeg lige den. Så slår vi lige ægget på. Men skal vi tage brød. Æg. Det er meget lækkert. Jeg tror, at det er færdigt. Sådan. Så er det bare sted. Oh my god. Kan jeg ikke overskue. Hvad? De skal løbe. Hvor er du på vej hen? Spørg shop. Fint. Kan vi ikke lige... skal jeg finde det? Kan vi ikke lige lade som det er det med et kort, fordi det glemte jeg lige. Det er ikke lige til at hente igen, så kan vi ikke lige lade som om det? Hej lille søde farfar. Du var bare så cute. Nå. Skal vi se. Så er det bare lige ringe. Ding, ding, ding. Det er den anden person, men det ligner lidt ham. Okay? Altså læreren. Ja, hej. Hvad vil du have? Kunne jeg bede om en varm kop kakao? Og et rundstykke. Eller sandwich. Jeg så gerne. Du kan bare tage plads. Mange tak. Så lige hente en kaffe. Ding.
Sådan. Jeg tænker bare, at sidde hernede. Ja, der var en sandwich. Ja, det var mig. Værsgo. Mange tak. Lækkert. Lækkert. Så er det bare godt. Hey, du glemte at betale. Nå, det er da helt rigtigt. Bare med dankort. Der var det. Ting. Sådan. Ja, det er helt fint. Vent. Du var den første i dag, og nogle gange, når det første kommer, så får det en lille ting. Nå, okay, hvad er det? Det er den her krystal, den koster over 5.000 millioner. Det her kan jeg ikke tage imod. Jo, okay. Er du ikke den rigeste i byen? Jo. Så fortjener du den også. Tak. Mange tak. Det var det så lidt. Hey, vent. Hvad? Jeg har nogle flere krystaller, hvis du vil komme med hjem. Mener du det? Ja. Det vil jeg da gerne. Så kom. Det er bare den her vej. Okay. Men er du sikker, det her det er sådan lossepladsen? Jeg er helt sikker. Oh. Luk mig ud. Efter de har gjort det der, altså, ligesom her. Jeg har ikke lyst til mere, kan du ikke bare stoppe? Nej. Det er altså virkelig irriterende. Altså, jeg kan ikke lige finde noget, så hvor det er lige lidt nøgen. Jeg kan ikke lide det mere. Stop. Bliv bare ved. Må jeg ikke lige gå på toilettet? Fint. Gør det. Tak. Det er sgu lige på til din telefon. Jeg har ikke til mig. Kan du please hjælpe mig? Hvad? Hey! Læg din telefon fra dig. Nej. Kom. Læg dig ned. Efter de gjorde det ting. Lækker. Din kasse er lækker. Stop. Ja. Ja. Vi ser bare lige banker ind på. Jeg er så galt på hende. Hun har noget. Hvad skal jeg gøre? Jeg lukker bare på den. Hun er ikke hernede. Hvor kan hun være? Bare gå tilbage. Det var lige heller godt. Hun løb altså hjem til en af sine venner. Og jeg må undskylde, hvis det ikke er særlig højt, men jeg er ikke den type, der sådan snakker så højt. Det tog så lang tid. Hvad laver du her? Hjælp mig. Hvad er der? Hvem er det, der gjorde det der? Hvad? Du må godt blive her så. Jamen, hvad med mine forældre? De har sikkert haft ringet. Jeg har ikke min telefon på. Han smadrede den. Okay, bare blive her så, okay? Mange tak. Jeg kan se klokken er mange. Lad os bare gå i seng. Okay. Jeg er en
Så selv. Jeg kan ikke lige få den der seng ud. Vi lader bare som om. Du kan bare sove der. Tak. Næste dag. Jeg må gerne lægge en controller fra mig. Hey, hallo. Hallo. Hvad? Skal jeg gå med hjem til din mor? Det må du gerne. Like for part 2.